Men vi kan jo ikke alle sammen komme tilbage til den tid, hvor vi selv skal ud og slagte dyrene. Men vi kan prøve at lære folk, hvordan de skal bruge deres ting, og vi kan prøve at kigge på, hvordan man har gjort tidligere, hvor man kunne det der. Så nogen som os, kulturhistorikere, synes jo, det er sjovt at lege gamle dage, men det er ikke nødvendigvis det, vi skal have folk til. Men vi kan prøve at vise, hvordan man gjorde, dengang man var rigtig god til at bruge råvarerne. Det kunne måske give en eller anden idé om, hvordan give folk en oplevelse af nutiden, som er spændende, hvor de jo pludselig ser noget nyt, men måske kan vi også få dem til at lege lidt og blive mere kreative i fremtiden. Det, jeg synes, der er det allervigtigste ved det her, det er, at vi behøver ikke få alle mennesker til at gå hjem selv og arbejde med tingene, men vi kan måske få nogle kritiske forbrugere, og hvis vi som kulturhistorikere eller madfolk kan lære folk at blive kritiske forbrugere, så er vi kommet rigtig, rigtig, rigtig langt. Ind og se i køkkenet, så kigger vi på materialet, og så går vi ud og rasker otter bag. Ja. I så fald. Jeg ved med sikkerhed, jeg rigtig gerne vil arbejde med os. Men du vil gerne arbejde med grøntsager, ikke også? Grønt. Ja, godt. Så er der nemlig der er salat med krydderurter for eksempel. Ja. Du vil gerne og du vil gerne. Ja. Okay. Ja. I to. Hvad har vi mere? Vi har trøffer med sukker. Ja, vi skal lige tage syltemælk med marineret bær. Ja. Er der andre på syltemælk med marineret bær? Vi skal have en svensker. Det kan du ikke klare. Du har lukket dig på det, der er. Ja, fint. I to. Fint. Er der nogen, der ikke har nogen opgaver? Thank you.
Vad är det ni gör för någonting? Vi gör en sallad. Oerhört Räcker inte detta? Ja, det är gott. Ah. Vad har du nu gjort för någonting här? Vad jag har gjort? Ja. Jag har skällt spenat och sen har jag kokat det ihop med rosin, mycket lök, röd lök och så salt och peppar, olja, vinäger och socker, så är det. Ska det koka ihop och bli mjukt. Jag tror det är väl hela. Och du är mästerkock, ja? Ja, mästerkock på Trelleborgs museum. Ja, och det här är alltså rätten? Det är rätten, ja. Varmrökt lax med spenatstuvning. Nej, spenatsallad. Det ser inte så där gott ut. Nej, det ser lite morot ut. Men det kanske är gott. Lite färglöst. Ja. Har du provsmakat? Ja, det har jag. Ja. Mm. Det gick att äta. Du må ikke sende om. I kan lave en op og en ned, hvis det er det. Okay, det var fordi jeg læste, at den skulle ned om fasten. Det er opsvældet. Jamen, altså, det kan man jo godt, man har også til. Altså, men så tænker jeg, at jeg bare skal sige, det er ikke sikkert, det er det rigtige. Altså. Dengang ville man have lavet en gryde af dej, og så ville man have lukket dem sammen på den der måde. Ikke? Ja. Da vi ikke laver en gryde af dej, fordi vi har sådan noget. Så det er musik. Ja, det ser fedt. Ska ställa dem där bort istället? Ja. Ja, okej. Men jag tänker att du ska bli väldigt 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 väldigt